Sandheden er, at mænd ikke anerkendes på samme måde for deres indre og deres menneskelige værdi, som kvinder gør. Og det er okay, fordi vi mænd er de erstatlige som individer. Det er bare biologi. Men det betyder også, at en mands udviklingsarbejde er nødt til at indeholde en komponent, der vender ham udad imod verden. Med fokus på hans præstation i rollen som leder af sit eget liv, forfører af sin kvinde og kriger, som kæmper og står op for det, han har kært. Vi mænd har grundlæggende tre problemstillinger, som vi skal løse for at blive og føle os selv som en succes i livet som mand. 1. Vi skal have styr på vores liv. Vi skal finde vores identitet som mand og vores mission. Hvem vi er og hvad vi ligesom skal bruge vores tid på, fordi ellers farer vi vil. 2. Vi skal have styr på vores romantiske relationer for et liv uden kærlighed, tosomhed og intimitet. Og nogen at dele øjeblikkene med og nogen at passe på det er bare ikke særlig meget værd i det lange løb. Og tre, vi skal have styr på vores krop, så vi kan stå stærkt og sundt og slå fra os og forsvare det, som vi har kært. For vi kommer ikke rigtig udenom, at en mands værdi i verden i høj grad kommer af hans brugbarhed ude i virkeligheden. Det vil sige, hvad han kan og hvad han præsterer ude i den fysiske verden. Og derfor så skal coachingtilbud til mænd også være mere løsningsorienteret og direkte. Og det der er der måske nogen, der synes er forkert, men det rager mig, fordi min erfaring siger mig bare, at vi mænd præsterer meget bedre som mænd i de roller, som nu engang er vores at udfylde, og der hvor det virkelig tæller for os, når vi får den positive feedback fra verden, fordi vi nu evner at præstere noget. Og så bliver den lille mørke sky, der måske hænger over vores hoved, altså mindre. Og ja, nogle gange er livet hårdt som mand, fordi du kan ikke gemme dig nogen steder. Hvis du underpræsterer, så fortæller verden dig det med det samme. Der er ikke nogen kære mor. De bedste mænd, det er dem, der vinder. Og der er ikke rigtig nogen trøstepræmier ude i den virkelige verden for blot at være med. Jamen Thomas, prøv at høre her, at det der det er sådan noget konkurrenceræs, og det bryder man slet ikke om. Og oh, færre nok, dit kald. Men det er bare virkeligheden. Livet som mand, det er en stor konkurrence om de bedste pladser. Og for mig at se, så giver det altså bare ikke mening at prøve at ændre systemet, fordi det er da også så hårdt, og det er så synd for mænd det giver meget mere mening at acceptere præmissen for livet som mand, og så finde den hjælp og støtte, som du har brug for, og så ellers bare se at komme afsted. Og det er også derfor, at mit fokus ligger på, hvordan virkeligheden reelt ser ud, og hvad der virker ude i virkeligheden, og hvad der skaber forandring i dig og for dig. Og hvis du er klar til det, og ønsker en sparringspartner, som engagerer sig oprigtigt i din udviklingsrejse og succes som mand, så send mig en besked eller book en gratis samtale på min hjemmeside, så finder vi ud af, hvordan vi bedst får sporet dig i den rigtige retning og får identificeret, hvilke blinde vinkler, der måske holder dig tilbage fra at lykkes lige nu.